Merry Christmas, everyone! Velkommen til Årstregen i en podcast om motorsport med Kasper Elgaard, Jens Winter og mig, Jakob Hammerholt. I dag med vores sidste julespecial, i denne omgang i hvert fald, 4. søndag advent. Og vi er blevet beæret med endnu en spændende gæst, Tom Christensen. Velkommen til. Tusind tak. Og nu siger jeg velkommen til, det lyder måske lidt arrogant. vi sidder ikke i kampvognen lige nu. Vi sidder i... Jamen, hvor sidder vi henne, Tom? Jamen, vi sidder i min garage, og campingvognen står udenfor, og det sneer, og der er koldt, og frostgrader. Så jeg kunne se både på Jens og Kasper, at de hellere lige ved en tur herind. Ja. Lige de her 20 minutter, vi nu kommer til at snakke. Ja, det går lynhurtigt. Ja. Det føles som 20 minutter i hvert fald. Man mærker en lille prik. Jeg ved godt, at I nogle gange det er så campingvognen, fordi I fryser, og jeg elsker den rigtig meget, men jeg må indrømme, at jeg er svært ved at tale den så meget op til, at det er bedre end det her. For hold da op en garage. Der er godt nok meget lækkert at se på. Tom, hvad du har samlet her i din garage, som jo er fuldstændig unik. Nu kan vi ikke se det hele på dem YouTube-kamera, men det kan være, vi kan lave nogle billeder bagefter og smide ind over. Men hvad er det, du har samlet fra din karriere, der er her? Der var en lyd i mikrofonen, jeg ikke lød bare, men lad det nu ligge. Jamen, der er mange ting. Der er jo... Det var jo sådan, den gør nogle ting. Men det er Jens. Det holder op. Det stopper lige om lidt, når jeg lige får styr på det. Ja. Nej, jeg ved det godt. Det er på den telefon, der kommer noget ind. Ja, men det holder op. Ja, det skal Jens lige have styr på. Det går væk. Det er Jens' telefon igen, der skal have problemer. Det går væk. Okay. Han vil ikke have bilen alligevel. Salget er gået til retur. Vi ses retten. Ja, men altså lad os sige, igennem, da det startede at tage fat, så var det sådan, når jeg kom hjem, og det var netop apropos julen, når jeg kom hjem til familien, og det var det jo altid, hos min mor og far, holdt vi julen, mens jeg var yngre. Så tog man altid lige en kuffert eller to med hjem med forskellige ting, og det har måske været køredragter eller hjelm fra det år, hvis man har heldig at vundet lidt trofæer og sådan noget, så blev det bare sådan pakket ned i en papkasse. Min familie har altid sådan samlet nogle gange via surklip eller klippet selv ting ud, så det er jo egentlig bare et eller andet stort sammensurium af at den karriere jeg har haft, og så måske også ansporet af min far. Jeg har også nogle ting specielt af ham, der ligesom såede det frø hos mig, så der er også nogle få pokaler fra min fars tid, billeder, nogle styrthjelme og sådan nogle ting. Køredragter, men alle mulige ting fra karrieren, det har fået lov at være herovre, og det er derfor, det hedder så, det er så min garage, hvor vi mod over i privaten, der er der ingenting, der har noget med motorsport at gøre overhovedet. Hvad får du af følelsen, når du går hen? Fordi vi kommer ind, og så, wow, hvad gør du, når du kommer ind? Nej, jeg gør ikke, men altså en gang imellem, hvis jeg måske lige er lidt op at køre, så kan det godt være, Hanne, hun lige siger, Tom, jeg tror det lige smut lige en tur over i garagen. så ved jeg godt, så får hun mig lidt ned på jorden igen. Men jeg siger, nej, men hun har faktisk jo også et kontor ovenpå herovre, Hanne, og driver sin virksomhed. Men når jeg kommer herover, så er det bare... Det er et dejligt sted. Altså, jeg har det virkelig, jeg føler mig jo selvfølgelig virkelig hjemme i det, på den måde. Så at sidde på kontoret og ligesom at forberede sig på den næste rejse eller så videre, det fungerer godt. Så jo, det kan godt betale sig at være en samler. Fordi alle de der ting, det har stået i papkasser nede på den bygning, der blandt andet også, hvor K Motorsport, min far og min bror og så videre, de kørte K Motorsport fra. Og den har K-rejser, som I jo udmærket kender, den bruger de som lager. Og nu har de endnu plads til endnu mere, eftersom at jeg ryddede en hel del papkasser med de forskellige ting. Altså, der var også go-karter, der var motorcykler, der var quadbikes og biler og en masse. Når det blev flyttet herop, så har det også givet mere plads til min brors virksomhed. Det var sådan ligesom om settingen. Inden vi går videre, så lad os bare lige sætte scenen igen. Det er en julespecial. Der kommer ikke nogen overhaling, der kommer ikke nogen nyheder, der kommer ikke de her faste elementer. Vi sidder og julehygger sammen med Tom den her gang. Og det glæder vi os meget til.
Og vi skal også sige tak til K-Rejser. Du var lige inde på det, Tom. Dem har vi et samarbejde med. De er sponsor på også det her afsnit her. Det er vi jo også glade for. Og hvis vi lige skal snakke K-Rejser, så har vi jo altid, nu siger jeg altid, det føles som altid, men vi har mange år boet i K-campen. Der har du også boet de sidste år, efter du har fået en rolle for en tv-station dernede. Hvordan er det for dig at være i K-lejren på Le Mans, med den historik, du har på Le Mans? Fordi at, vi kan da godt mærke nogle gange, og der kommer bare TV2, der og sådan videre, ikke? Men dig, jeg tænker, du slet ikke kan gå i fred dernede. Hvordan er det? Jamen, det har været fedt. Altså, man forstår jo godt, at man ikke kunne bo derovre, mens man kørte. Det havde i hvert fald været muligt, fordi der er jo festligt lag, festlige folk, men selvfølgelig de fleste af dem med en kæmpe viden omkring motorsport, og heldigvis for det. Så når jeg dukker op dernede, så opstår der selvfølgelig noget snak om det. Men jeg vil sige, at hyggen, det er en fed måde at lige at koble af fra det professionelle erhverv, jeg har i dag. Og jeg synes også, der er også virkelig teamwork på spil. Det kender I jo også fra da I arbejder med TV2 og så videre. Så det synes jeg er spændende, men jeg synes, det er fedt, at jeg så kan gå over og så ligesom trække stikket, og så hygge sig sammen med ligesindede. Og så derfor er K-Camp, det er absolut et must for mig at komme der forbi, når jeg er på Le Mans. Ikke sikkert, at jeg bliver hængende sådan lige ind i de helt dybe timer, fordi så kan det godt være, at man får det samme spørgsmål et par gange mere. Men der er en rigtig god kåre, også dem, der er medarbejdere for Jakob. Ikke? Der er nogen, der har været der i rigtig mange år. Så der er sådan et lille skjult sted, hvor at nogle af dem, der ikke er her mere, de også bliver mindet. Så lige at være derovre, og så få måske en lignende Dr. Nielsen, det gør ikke noget. Det er en fin måde at beskrive det på. Kærligheden til Le Mans er jo stor blandt os, der sidder her, men det er nok stor blandt K-Rejsers gæster. Og hvis du sidder derhjemme og overvejer en rejse til Le Mans i år, så anbefaler vi alle 4 her ved bordene på det kraftigste, at de tager en snak med K-Rejser omkring. Må jeg sige noget, Ja, må du gerne. Nu må du spørge så pænt, må du gerne. Jeg synes, det vil være genialt, hvis man overvejer en rejse til Le Mans i år, men man skal nok vente til næste år. Det bliver lidt noget rod at tage derned, og så stå dernede på en mark i Frankrig og tænke, hvad fanden er det? Ja, der bliver lidt koldt der mellem og jeg jul tror faktisk ikke, altså Jakob er der i god tid, men så god tid tror jeg ikke, K-Rejser er der. Ej, men han tænker julegaver. Det er det, Nå, de kan. det. Ja. Godt, jyden redder mig. Det er dejligt, Tom. Tak. Vi sidder i julemåneden, Tom. Dit forhold til jul, hvordan er det? Fordi jeg ved ikke, om den kalender, du har kørt efter i mange år med rejse i forhold til motorsport, om det har gjort, at der har været, om jul har været en god tid at komme hjem til, eller sådan et behageligt afbræk, eller nu skal jeg hjem til jul. Hvordan har det været for dig? Nej, et behageligt afbræk, absolut. Altså jeg vil sige, at kvinderne i vores familie, både min kone nu, og især min mor også, altså de er vilde med jul. Altså jeg kom hjem her i slutningen af, jeg tror det er slutningen af oktober, der begynder jeg allerede lige at kan begynde at ane lidt, uden at kommentere på det. Men Hanna er vild med julen, og det var min mor også rigtig god til at lave. Så generelt så er det familiernes tid, og det er sådan i dag, efter vi selv har fået børn, jamen så er det så hendes familie, det har tit været i Norge, vi har taget afsted til. Så altså det har været en vinter i sne og på ski, og i hytte og hygge. Og det har det faktisk også været med min del af familien. Nu i år skal vi til Aarhus, ned til min onkel Anders og hans dejlige familie. Så det vil sige, at i år kan man sige, at det er den gode side, min del af familien. Men vi er desværre ikke så mange, men omvendt, der er rigtig mange børn, og der er også begyndt at komme børnebørn på den anden side, altså hendes side af familien. Så det er ikke helt noget til os på den helt store måde nu. Vi har en lille fyr, der hedder Karl. Vi glæder os til at spolere. Det er hyggeligt. Traditioner. Er der sådan noget i familien K omkring jul? Udover at han ikke godt kan lide at pynte, og måske, jeg ved ikke, om det er Gertrudand niveau, vi går i stille og roligt i løbet af julemåneden, eller hvordan? Hvor højt vi op på skalaen? Nej, altså, hvis ikke du bemærker det, så bliver du bedt om du ikke lige skal en tur over i garagen i hvert fald. Der er pyntet op, og der er også mange af de nye ting. Ja. Og faktisk en af julegaverne, der er altid sikker, hvis man kan komme med noget, kan du sige, moderne julepynt, eller andet. Altså, det er en god vinder. Får du noget motorsport på træet? Nej, men nu håber jeg da lidt med Olivers gerning inden for motorsporten, at vi får lavet et eller andet sjovt i år, tænker jeg.
Men vi får jo selvfølgelig mad, altså det er jo ris à la Le Mans, den får vi jo selvfølgelig altid. Ris à la Le Mans. Og der plejer vi at nappe mandel. Altså der er jo lidt konkurrence element i det. Selvfølgelig er det. Har du fået den mere end 9 gange? Nej, det tror jeg ikke. Men jeg har tit set både min bror og min far prøve at optimere på tingene. Ja. Det skal man jo gøre. Og på din bror, han er jo en god fyr, Jakob. Ja. Han støtter vores podcast, så ham taler vi altid pænt om. Ja. Og han har fortalt mig lidt om, at i hans verden, der synger du ikke alt for godt, når du synger rundt om juletræet, du synger højt. Ja, er det rigtigt? Jamen altså, nu vil jeg sige, vi kan tage, hvis jeg kan godt leve med at synge dårligere end min bror, fordi han synger rigtig godt. Altså, han synger næsten på Kaspers niveau, så når de indtager en scene, så sker der lidt, og det er jo de gode, dybe basser, men altså, og har også en god stemme. Det prøver jeg så at leve lidt op til, når vi går rundt om juletræet. Men jeg har lidt godt lagt mærke til, at lige pludselig så føles det som om, det går forrest. Fordi at dem, der går, de forsvinder langsomt og sådan. Ja, men jeg er helt med dig. Man skal i hvert fald lade være med at videofilme sådan noget. Med lyd. Yeah. Når man kommer tilbage og ser det bagefter, ikke, det har man bare ikke lyst til. Det er fandme godt. Du har ikke lyst til det i hvert fald, Jens. Jeg synger så ringe, så det er helt forfærdeligt. Til gengæld gør hele min familie det, så det er sådan mere et spørgsmål om, hvem der er mindst dårlig, end hvem der er bedst. Lad os lade julen ligge. Tom, sådan et år, som vi lige er ved at runde af nu her. Hvordan har det været for dig? Din pensionistkarriere, du virker jo til, set udefra, når man følger dig på Instagram og så videre, at du har enormt travlt. Hvordan har 2024 været for dig? Det har været jeg synes, at det har været et fantastisk år for motorsporten generelt, for dansk motorsport i særdeleshed også, absolut. Jamen, jeg har travlt i forskellige gøremål og øje med, så det er jeg meget privilegeret over. Altså, tænk sig, at det er 10 år siden, altså sådan tænker jeg i hvert fald, at vi lige gået ud i november måned, og det var november for 10 år siden, at jeg faktisk stoppede med at køre på professionelt. Ja. Så i de 10 år, der er stadigvæk, jamen alle de ting, der sker, det er omdrejningspunkter, det er motorsporten. Så udgangspunkter, det er jeg rigtig, rigtig glad for, og har været til rigtig mange ting igennem året. Altså, jeg følger jo Formel 1 med Viaplay, jeg følger Le Mans med Eurosport Discovery, World Endurance Championship har jeg været til. Ja, Imola tror jeg bare er det eneste løb, men så er der sådan noget som Goodwood, der er jeg blevet house captain også, og kørt members meeting ud over nogle af de andre events, der er derovre. Copenhagen Historic Grand Prix. Jamen altså, der er rigtig mange ting, og så ellers bare følge med, men jeg er ude til 7 eller 8 Formel 1 Grand Prix også, og så selvfølgelig Le Mans, som nu var det år 1 efter Centenary, efter 100 års jubilæet. Ja. Og det var jo bare fedt at opleve med en dansk vinder med en Ferrari. Præcis. Men må jeg bare lige sige en ting her nu? Vi er nødt til at spørge mig, Jens. Det er sådan, det fungerer. Nej, du må også gerne sige noget nu, Kasper. Ja. Der er en ting, der lige, som jeg i hvert fald har set, du har kørt i år, som du har glemt at nævne. Du var i en Formel 1'er igen. Det er du var ude at teste McLaren. 10 år efter, man har stoppet som professionel racerkører, så kører man så stadigvæk Formel 1 åbenbart. Ja, nu for nogen i hvert fald, Kasper. Nej, ikke alle, Kasper. Nej, altså det er fedt at være Formel 1-kører. Det er egentlig en god fornemmelse, Kasper. Så det skal du prøve. Jeg har lige prøvet at komme i din Audi racerbil hernede bagved. Det gik ikke særlig godt. Jeg mangler stadig 20 cm til at få røven ned sædet. Nu tog du den lige lidt tidligt måske, Kasper, men ind bagved, hvis man ser med på YouTube, så kan man se, der holder en hvad for en bil, Jens? Det er en Audi R18. Ja, som du kommer til at kalde R8 på et tidspunkt. Nej, der holder en R8 der ved siden af mig. Ja, det gør der nemlig. Ja. Men R18'eren derinde. Kasper, du er inde og sidde i den. Hvordan var det at sidde i Toms gamle sæde? Jamen, jeg måtte indrømme, min røv for stor. Der kom ikke helt ned. Der er virkelig ikke meget plads ind i den, men en drøm, der går i opfyldelse, vil jeg sige. Det er en fantastisk fed racerbil. Ja. Så stort. Stor oplevelse. Den er meget klaustrofobisk. Den klædte Kasper, Jens, du var også inde i den. Ja. Den klædte sæt med også dig. Kæft, du så godt ud ind i den. Jeg kunne så også få røven ned i sædet jo. Ja. Altså til forskel fra Kasper, ikke? Du var også hurtigt ude af den. Ja, jeg var lynhurtigt ude. Tom var god til at klappe lågen eller døren. Ja, der blev en lille smule indlukket ind i den. Der var jeg lidt panisk. Jeg tænkte på, om jeg kunne komme ud af venstre dør på det tidspunkt. Jeg kan så sige, jeg
jeg kommer lige til at stikke Niklas Nielsen i en ørefin, fordi det der med, at man ikke kan nå dørene, det er jo noget vrøvl. Altså, den var jo lige ved siden af. Så han kan bare lugte det. Han kan bare lugte det, ja. Ellers så, fordi man har dinosaurarmen. Ja. Nå, men nu var vi lige inde i bilen, og nu sagde du, Niklas Nielsen, det er dejligt med broer hele tiden til næste emne. Tom, det år, vi har set igennem med lad os bare starte med dansk motorsport. Prøv lige at sætte ord på, hvad det er, Niklas Nielsen lavede på Le Mans i år. For han blev første vinder på Le Mans, siden du vandt sidst. Niklas lavede en fabelagtig præstation. Altså, og et eller andet sted, så føler man så lidt, at hjemme i Danmark har de lige stadigvæk ikke helt fundet ud af, hvor stort det var, og iscenesætte en sejr, fordi det var virkelig det, han gjorde. Altså, man vidste fra start af, at han var træt af, at det ikke var ham, der vandt året før. Ja. Så han ligger ud med at være rigtig kompetent og stærk, og det løb skulle vindes fra start af. Så han var stærk i åbningen, sætter sig virkelig i respekt fra starten af der. Kører godt om aftenen, kører godt igennem natten, og han er den, der driver den bil fremad. Det er der slet ingen tvivl om. Selvfølgelig har han en hurtig medkører med, men de behøver bare at se, du kan se kropssproget på den racerbil, når den blev kørt af Niklas. Og det er med til at iscenesætte sejren, fordi til sidst var det selvfølgelig, jamen, skal de stoppe igen, skal de ikke stoppe igen, og så videre, så er der regnvejr endnu en gang, og det gør det svært i kan man sige, hyperbilerne. De er ikke så hurtige som dem derinde, men fordi de er tungere, og så er de lidt mere, med dækken er heller ikke helt så optimale. Der har de jo de sæt, de har, men de har ingen intermediate-dæk, så når det regner, og det stopper, så skal man vælge, om man går på full wet, eller man bliver på slicks, og det gav jo en masse udfordringer. Og der vælger han også rigtigt, hvor han er i bilen. Og så vælger han selvfølgelig til sidst meget, meget stærkt og ignorere den her dør, der er åben. Han prøver at lukke den, mens han er i de langsomme sving, fordi der kan han skubbe den lidt ud, før han trækker den ned. Den modsatte dør, det er ikke døren ved ham. Så der er rigtig langt derover, så han har svært ved at køre bilen på optimalt, mens det sker. Men du kan ikke åbne og lukke en dør i high speed, fordi når du kører 300, så er den ligesom lukket alligevel. Ja. Så det var der var alle de ting, der skulle til. Så i kort, så er det en fabelagtig idrætspræstation. Og at det var ham. Altså, den bil har ikke vundet, uden at Niklas var en af kørende. Det er præcis rigtigt. Godt sagt. Ja. Det, at han gør det for første gang, siden du vandt sidst i 13, må det have været, du vandt sidst. Ja. Du ved, hvad det kræver. Du har gjort det 9 gange. Ja, du skal hedde Nielsen eller Christensen. Ja, til synligheden. Ja, det er der noget. Du passer godt ind i den dumme humor fra Jens Winter. Det passer helt perfekt. Men det kræver fra Niklas, det han leverede i år, hvad viser det dig i forhold til egenskaber hos Niklas? Jamen egenskaber, altså det er jo det er den der indre vilje, og så stole på egne evner, men og skal bevise. Han vil gøre sit team stolt, han vil gøre hans far og mor stolt. Lille miniracerklub i Hørning sikkert også. Ja. Altså han var en, der var på en... hvad det viser, altså at han er dygtig, det behøver vi jo ikke at forklare. Han er vanvittigt dygtig, og når man får nogle chancer, så er det sådan nogle fundamenter i ens karriere. Det kender vi alle sammen. Der er en gang, man så ved, det er nok en god idé, vi lige tager sammen her i dag. og så leverer man jo. Ja. Og det er en af dem. Og at man så engang mellem er uheldig, som de var sidste år, men at deres søsterbil vinder, det er sådan noget også, der måske godt kan være lidt hårdt at være i. Altså moden en kører til at stå mere imod, når man så går ud, fordi det er vanvittigt risikofyldt, det er vanvittigt hårdt, og der skal ikke ret meget til på den der grænse på at overgøre det. Så derfor skal han da hele tiden være kynisk fokuseret, og så når man tager hjelmen af, og så smile. Og han gjorde alle 3 ting, eller alle tingene generelt, gjorde han virkelig perfekt. Og det var også rart at se, at han ikke er en lille maskine. Det var rart at se, at han blev bare oprigtigt meget, meget stolt og glad, da han kører ned igennem pitten. Og der kunne jeg heller ikke lige være med lige at løbe ud til ham. Bare lige, jeg fik lidt lille ord med ham, før han hoppede ud af bilen. Eller det gjorde jeg ikke et ord med ham. Jeg sagde et ord til ham, og så smuttede jeg igen. Hvad sagde du? Jamen, det er mellem Niklas og mig. Du kan spørge, om han hørte det. Men det var et godt ord.
Du får det at vide, når du vinder ham hold. Så siger Tom det også til dig. Okay, hvis jeg vinder et eller andet. Så står Tom og siger det til dig. Ja. Det bliver nok. Du kommer aldrig ud af den bil. jeg håber ikke, den bil der. Nej. Jeg skulle ikke dumme mig. Jeg så, du var meget svært ved at komme med den, Jens. Nej, det tog bare lidt tid. Jeg tog mig god tid, fordi jeg godt kunne lide at være inde i den. Men dansk motorsport, Tom, vi har jo snakket meget om det i podcasten i forhold til, hvor dansk motorsport står. Fordi du har jo været med til at åbne døren til for mange kører og gjort det til en drøm. Det må man så sige, at der er godt nok gang i den WC-sammenhænger på Le Mans i øjeblikket. Ja, det er fedt. Det er fedt både, jamen altså, nu i Hypercars, at der er 5-6 kører nu, ikke, der stiller op næste år, i hvert fald 5. Det gør jo, kan man sige, at nu skal de også bare vinde. Ikke kun Le Mans, men også have WEC næste år, altså have mesterskabet også. Og det er en dimension, der kræver, kan man sige, endnu mere. Man kan sige, at faktisk er det en fordel at vinde Le Mans, fordi det er dobbelt point med hensyn til WEC-mesterskaber. Det var jo faktisk tæt for Molina og Foucault og Niklas Nielsen i år. Men det bliver så toer. Men det viser så også med den her BOP og med de her forskellige udtryk, racerbilerne har, at det er vanvittigt tæt, at de skal holde sig virkelig, virkelig. Hvert enkelt point er utrolig vigtigt, fordi at fordelene, de BOP'er sig hele tiden frem og tilbage. Så det er nok ikke en tilfældighed, at det var Porsche, der vinder VM for kører, men det er Toyota, der vinder VM for konstruktører, og så vinder Ferrari det vigtigste løb, altså Le Mans. Så det vil sige, at der er 3, der sådan har noget godt at tage med hjem fra en sæson i år. Hvis vi kigger på Formel 1, hvad for en sæson har vi været igennem der, Tom? Du har været tæt på Formel 1 i løbet af sæsonen. Ja, jamen det har været fedt. Altså det er den mest spændende Formel 1-sæson nogensinde, synes jeg. Altså jeg vil sige, jeg var selvfølgelig meget imponeret dengang i 80'erne, hvor man så det på afstand også. Men når jeg tænker på, at der er 7 kører, der har vundet mere end 1 gang. Ja. De 7 kører har vundet mere. Altså så har det alle teamsene, topsteamsene har haft dobbeltsejr også igennem en sæson, hvor at banerne desværre, eller banerne har en diversitet, men de må egentlig gerne være endnu mere forskellige. Og det synes jeg bare har været fedt, når du kommer fra det kolde aften i Las Vegas og kommer til Katar, hvor det var det varmeste løb sidste år, og så kommer det faktisk rimelig koldt i år. Og det gav de her forskydninger frem mod konstruktørmesterskabet. Altså, den bedste racerkører vandt, Max Verstappen, der er ingen tvivl om, at han er den bedste racerkører, men der er nogle ting omkring teamet, der begynder at være nogle frakturer, som gør, at nu starter de fra 0 i 2025, så der begynder jeg allerede at se frem til, fordi at det... Charles Leclerc får en anden teamkollega. Ja. Lando Norris og Piastri, de står rigtig stærkt. Og faktisk var jeg lidt overrasket over, at Norris har vandt så mange qualifying-dueller med Piastri i år. Piastri kørte så stærkt løb også, ikke? Men altså, det tegner spændende. George Russell får en ung Kimi Antonelli op. Det make or break. Det bliver spændende. Hvad siger du til det move, at trække en sådan kører op? Og smider min Mercedes. Held lykke med det. Ja, den er hård. Altså, jeg vil, i den perfekte verden, så skulle han jo have siddet ved Williams, og så skulle Carlos Sainz Jr. have siddet der. Og det ved jeg. Altså, jeg spillede golf med Carlos så han havde den. Så Toto havde den mulighed. Okay. Og han havde den mulighed, at han måske kun skulle være der 1 år. Så det vil så sige, året efter, så ville han egentlig have haft George Russell, Carlos, Antonelli, fordi at han skulle så sidde ved Williams i det år. Og så måske endda Max Verstappen, hvis det er, at han skal væk fra det team. Det har han jo ikke nu. Nu har han jo ikke så mange at spille på, i hvert fald på den måde. Så det tror jeg, det skulle have været den, hvis det var mig, og det er det så heldigvis også ikke. Nej. Eller, ja, heldigvis siger du, men det kunne være meget sjovt at se. Kunne du forestille dig at komme ind den verden på en anden måde? Nej, jeg har det rigtig godt med at være beriget med at være en del af det og se det, opleve det, prøve at kommentere det, og så var det jo fedt i år, som Kasper nævner, at Zach Brown, han lige giver den midt i et interview, og siger, at how many years since you drove, Tom? The modern F1. Det er jo nearly 20 years ago. We need to change that. We need to change that. And what you said? Og så snakker vi videre om interviewet, hvor jeg egentlig forholder ham til sidste år i Abu Dhabi, om at de første 3 løb, der var de dårligste team i Formel 1, og så slutter de egentlig med at være relativt gode sidste år, ikke? Og være måske virkelig en udfordrer, inden de gik ind i 2024.
Og det var den forklaring, hvor han siger, at du skal prøve det. Og så i januar, eller i starten af februar, fik jeg den mail over fra Paul James, at de var ved at lave deres test, så de skulle prøve at se, hvor det var, det kunne passe ind. Og så sagde jeg, lad os gøre det så sent som på året som muligt, så kan jeg nå at komme lidt i form. og også det, at jeg tænker, at så sæsonen, den falder jo som regel af hen omkring efter, fordi at så sandsynligvis forventede man, at Max og Red Bull, de måske var stukket af. Ja. Og så kunne Viaplay, som gerne ville dække det, og lave den her, så ville det måske passe lidt til den. Nu blev sæsonen vildt spændende hele vejen, men derfor for mig personligt, så blev det også spændende, at jeg i september var på Red Bull Ring med en McLaren MCL 36. Hvordan var det at hoppe i den? Jamen nu var det blev gjort sådan, at jeg var over og køre en seance, og fik lavet seat fit, og så kørte jeg i simulator derovre. Der var det egentlig, at det gjorde op for mig først, at altså man er ude af synk, og er gået 10 år, så altså det med at bare skal tænke hurtigt, det ved jeg ikke, men altså som racerkører, så har vi jo været lidt vant til det, men det har man altså glemt på 10 år. Nu er man bare en almindelig fyr på den måde. Ja. Så jeg havde en forventning om det, og simulatoren den første gang gik ikke godt. Jeg tror, jeg så, at Paul James, han var en lille smule utryg, fordi jeg smadrede to McLaren chassiser i den første, altså sådan totalt skadet i simulatoren. Så anden gang var i simulatoren, der tror jeg bare, jeg ryger af. Jeg tror ikke, jeg sådan smadrer den. Men så var det så, at vi var sit fit, og så op og få frokost, og så ned 3. gang. Og der vil jeg så sige, 3. gang, der sad den. Og der var jeg kun 9 tiendedele fra deres bedste simulatorkører derovre, så det gav så lidt, nu er den ved at være der. Ja. Men jeg var sådan meget, jeg er utilpas, fordi at du sidder i en simulator, og det hele, bimler bamler, fordi du hele tiden bare er så hyperfokuseret på de bremsepunkter, som der er. Så det var det første. Men at køre og mærke, selvfølgelig poweren, jo, den er mere, end hvad man er vant til. Bremsekraften, også lidt mere. Men downforcen i de hurtige sving, den overhaler den der inde, i hvert fald når man har været ude af den 10 år. Og det er det, jeg så opdager, når jeg så hopper ned ind, og jeg fik kun 2 run. Jeg havde 2 run og 5 omgange, og det første run, der var jeg noget udfordret. Altså, igennem sving 9, der er du oppe og flytte, eller du er oppe over 5G, og du skulle op og ramme 6G. Fy for sving 9 op over the crest. Det er jo blind sving, det er 90 grader. Og det var det hårdeste sving. Det var jeg også godt klar over. Det var Zach også. Han sagde, enjoy the ride. Og så hvor skulle det lige have været den her? Det er den hårdeste bane. Måske i Silverstone kunne det også have været, men på det her tidspunkt, så lå hele mit bodyfat, det lå op af venstre side af monokokken igennem det sving, ikke? Og så har du måske 1,5 tiendedel, før du så bremser for sving 10. Så lige at få det hele tilbage, og så igennem igen, ikke? Det var lidt udfordrende. Så første run var hårdt, men det var okay. Anden run var godt, og så var det så, at jeg tænker, nu kunne jeg godt tænke mig lige at få et sæt nye dæk, og så prøve igen. Men der var kroppen også ved at være sådan, jeg tror altså, at det kunne godt være, at jeg så ville overgøre det, fordi at jeg ikke var i den form, jeg har været i før. Men det var vanvittigt fedt, men når jeg tænker tilbage lige nu, og nu kommer jeg til at tænke på Abu Dhabi til det sidste Grand Prix, der bliver Gabriel Bortoleto, han bliver jo han er blevet mester i Formel 3, og så er han blevet mester i F2. Ja. Det var en af grundene til, at jeg måske kun fik 2 run. Det er jo ikke noget, jeg sådan spørger efter, men jeg havde egentlig regnet måske med, at der ville være lidt mere i det. Men Gabriel testede jo bilen den dag, og kørte hele formiddagen, og kører også eftermiddagen dernede. Okay. Og så bliver det skiftet ud ved 2-tiden, skifter de så over med pedaler og sæder og sådan noget, og så kører jeg så den sidste 1,5 time med de 2 runs, som det tager med sådan en Formel 1-bil, men ham lærte vi jo selvfølgelig at kende. Ham har jeg kun mødt en enkelt gang, da han kørte Formel 3, og en rigtig fin fyr. Og han, man kan sige, med det han har gjort nu, og nu bliver han så mester i F2 og skrev under med Audi og testede ved McLaren igennem året. Det var fedt, men han sagde, efter løbet, der i Abu Dhabi, efter Grand Prix, der stødte jeg lige på ham igen, og så siger han, Tom, you know what? I need to tell you something. I can tell you now, if you don't tell anyone.
Og det gør jeg gør så jo ikke. Nej. Hvis vi er enige om det, det bliver kun mellem os. Og jeg sagde nemlig, at det bliver mellem, og så også måske mine børnebørn, og så smilte han og sagde, det var fint nok. og så siger han, mine 2 run, de var hurtigere end hans 2 run. Did you know that? I'm so... Det er meget, det var fedt. Og det vidste jeg faktisk ikke. Jeg var godt klar over, at de første var. Fordi der var Jan, han var med dernede. Og så var der det der filmhold. Og det var, at han skulle skynde sig afsted til lufthavnen i Gabriel. Og da han er egentlig på vej afsted, der havde jeg så kørt mit første run. Og der går Jan ud bagved. Han Vivler, din assistent. Slaven. Ja. Så kommer han ud, og så møder han lige Gabriel, og synes også, det er en rigtig god fyr, og vi har jo forklaret, det er den næste brasilianer, der kan måske gå all the way. Så Jan, han tog jo godt imod ham og sagde, farvel med dig, og det var hyggeligt at møde dig, og sådan noget, og det var godt kørt. Og så siger han, thank you. Så vil han også være høflig. Så siger han, how's Tom going? Og så siger så Jan, han tager den lige, og så siger han, Tom, he is flying. Så blev han fuldstændig hvid i hovedet, mens han stod der med hans lille, så sagde Jan, det må du simpelthen ikke sige til ham. Så det er nok derfor, han har ventet med at tage så lang tid om at sige det. Han havde en rigtig god test, men det var det, at han var, jeg tror, hans ingeniør havde drillet ham lidt med det. Men jeg var også godt klar over, jeg havde jo kun ganske kort tid i bilen, så jeg var ude og smække til den lige med det samme, hvor der helt sikkert har været mere på spil for ham. Men det er meget en dejlig anekdote. Hvis han en dag går han bliver verdensmester, så vil jeg da i hvert fald fortælle det. Så tror jeg ikke, jeg holder tæt med det. Nej, så fortæl det til flere end bare os, der sidder her også, og vores lyttere. Ja. Tom, var det så hårdt, så du ikke kunne have kørt et Grand Prix? Ja, jeg kunne ikke have kørt et Grand Prix optimalt, slet ikke. Nej. Altså de her 5 omgange, det gjorde, at når du hører min radio med de ting, man jo nu gør med hybrid og så videre, den kommunikation, der var ikke helt sund. Men det er også... det er også... jamen altså, et Grand Prix, så vil du starte med fuld tank. Nu tror jeg har 60 eller 80 liter med nu. Ja. Men et Grand Prix kunne jeg ikke have kørt på normalt. Det kunne jeg ikke. Nej, og der går kroppen altså... De siger, at der sker et eller andet efter en vis alder. Så styrken, den var svær at opretholde på peak downforce, og de G-påvirkninger. Der må du regne med, at altså, min hjelm er oppe og sådan være over 40 kilo, ikke? 45 kilo. Det er jo bare det, samtidig med, fordi det rette der ikke har. Altså at sige, alting fungerer optimalt i bilen. Gearskift, det sidder der bare fuldstændig. Bremserne, alle de der ting, det spiller. Du er klar over, at bilen, den er tungere, end man har lyst til. Men virker den tung? Den virker lidt tung, og så står det bare ved. Okay. Men når det så begynder at skride lidt, så mærker du den inerti i den. Ja. Det gør det, men det er så kun lidt i sving 1, og så kalder de det sving 3, ikke? Altså hårdnål svinger op ad bakken. Ja. Altså det er lidt, du kommer ned med lige godt 300, og så bremser du, altså du skal ned og runde de 80 meter. Det gjorde jeg en gang, men der røg jeg lidt for langt, og så en anden gang røg jeg så lidt ud, og så prøvede jeg at holde lige under. Det virkede egentlig bedst. Men det er... Jeg tænker bare, der er rigtig mange, der sidder og ser Formel 1 hver weekend, og som ikke er klar over, hvor meget fysik det faktisk kræver af de her kører. Det kræver utrolig meget fysik. Og når man ser selvfølgelig folk bliver interviewet, og man ser Kevin bliver interviewet, altså Kevin har virkelig arbejdet meget med hans fysik og hans krop, men det er også, så er det ikke noget, de siger. Fordi at du har ikke lyst til, altså det er jo et svaghedstegn. Så derfor vil det altid være noget, at de... Ja, selvfølgelig kører jeg bare. Easy. Ja. Så derfor svarer de ikke ærligt på det. Der skal man spørge nogen, når de måske stopper. Måske er det et godt tidspunkt at spørge Kevin om et par år, om hvor meget han egentlig brugt. Han har selvfølgelig altid været stærk, men der er ingen tvivl om, at der er kombinationer. Netop varmen i Qatar sidste år. Men jeg er absolut imod, at man skal... en åben bil, at man skal til at have ekstra cooling, som de nu har. Det skal de da ikke. Det behøver man ikke. Så må man bare træne lige lidt hårdere, få lidt mere væske på. Når jeg sidder og lytter her til, du får de her 2x5 omgange, så slog det mig bare lidt som racerkører. Vi taler altid om, at vi skal have omgange for at blive bedre. Men det slog mig bare lige her igen, hvor meget man egentlig lærer ved at komme ud af racerbilen. Altså i den der mellem de der 2x5 omgange, du får, ikke? Altså det er jo...
du kører de 5 omgange. Hvis du har kørt 10 i træk, så vil du ikke have været lige så hurtigt på de sidste 5. Nej. Men det der med, at man lige kommer ud og får styrt hjelmen af, og får tænkt alle tingene igennem. Men det er som om, når du kommer i den der racerbil igen, så er det bare, det er noget helt andet. Ja, og du ser med det samme, at sving 1, hvor der er afkørselsareal, sving 2, afkørselsareal, bum, det ser egentlig okay ud. Og så er det så også fjerde gear sving, fjerde gear 1, og så er der anden eller tredje nede i sving 3. Men da jeg kommer igennem, specielt den blinde sving 5, den der kommer sådan ud, og der falder ud over bakken. Når man så kigger på dataene, lynhurtigt, så siger okay, fordi at du føler ikke, du mangler så meget der. Men det var et af de steder, jeg manglede efter first run. Så der kunne man lægge meget på, og så igennem resten. Men igennem de sving, hvor der er afkørsel, hvor du kan fange den, der manglede der mindre end de andre steder. Men der er ingen tvivl om, at man med data i dag, og når man tænker tilbage til analog, du er måske lige gammel nok til at kan huske, at når man testede før, at man havde datalogger på og så videre. Det har jeg jo gjort. Jeg har testet før, man havde det på. Der var det nemmere at forklare. Men det var en hare. Ja. Der lige så, og dem lavede jeg simpelthen ikke lige ramme, men det var bare den omgang. Omgangen efter, der kan du se, der er det okay. Og det hvor man lige har haft en eller anden situation. Men nu kan man jo virkelig se, der optimere på det. Og også de unge kører i dag. Altså det kender jeg også med Oliver, og nu hvor han er ude med Alba. Altså de har jo alle muligheder for med det samme at se, hvor det er, man skal optimere, og hvor man er god. Og dermed også er der jo en gang imellem, at nu er det også lidt et game. Man holder lidt tilbage, før man så viser, hvad man kan. Fordi at lige snart du har gjort det, jamen pum, så er det over ved i hvert fald din teamkollega. Du nævnte lige Kevin Magnussen før. Nu kan vi snakke med ham på år, siger du, fordi nu kører han ikke Formel 1 længere. Hvad vil du huske hans Formel 1-tid for, Tom? Du har jo fulgt ham i den tid, han har været i Formel 1 og været tæt på hele processen. Jamen, det med stor stolthed. Altså, han har haft en rigtig, rigtig god og stærk karriere, fordi han er meget respekteret derude i Formel 1. Omvendt vil jeg også gerne have set, det blev til mere. Så der har været situationer, hvor man kan sige, jamen, der havde det været godt at sidde i det i et andet team. Altså, der var det en gang i forbindelse, hvor at det kunne være fint, måske han var kommet til Red Bull, eller AlphaTauri, som det hed på det tidspunkt. Der ringede jeg til Christian Horner for ham en gang, og Christian han kiggede seriøst på det, men der var noget med, der var en Albon indover, der var en Gasly indover, og det var i den forbindelse, og det var det på det tidspunkt. Og der var Christian så lidt med sammen, but he's too aggressive. Og hvor jeg sagde, nej, det tror jeg faktisk ikke, han er, når du finder ud af det. Og det var den samtale, vi havde der. Og det synes jeg også, at man kan se nu. Det er jeg sikker på, hvis man spørger ham igen i dag, så vil han også sige, at den måde, han har udviklet sig på, så har det været hans bedste sæson, synes jeg. Jeg ved godt, at 18 scorede de mange point, men jeg synes, han egentlig har været rigtig, rigtig god i Grand Prix'erne i år. Og specielt den sidste del. Så derfor er det lidt ærgerligt, at han smutter lige nu. Jeg ved også godt, der er helt sikkert noget motivation i, at man skal slutte af godt, og det har Nedersmæk med også gjort. Og de sidste Grand Prix'er har været vigtige for ham. Også i den måde, man ser på Kevin, kan man sige, hans Formel 1 eftermæle i Formel 1, det er, at han vil være savnet, fordi at han var altid en, man kunne stole på, der gik til stålet. Og hvis du er i tvivl om, at han går til stålet, så kan du jo bare høre nogle af de lille radiokommentarer, han har en gang imellem. Tag Qatar udenom. Netop, det var rent faktisk på Albon, hvor han overhaler udenom ned i sving 1. Jeg tror også, han tager Tsunoda uden at sige så meget. Men jeg vil savne de ting, og så vil jeg sige, at han har haft en karriere, han virkelig kan være stolt over. Og så hvis der er nogen, der er i tvivl om det, så kan man så uddybe lidt, at måske at det var det bedre, han har sluttet 2024 i en McLaren, end når han kører i McLaren i det første år, hvor der var store relevantsændringer. Lige præcis ind i det, hvor han... Og et eller andet sted, så tror jeg faktisk, han blev måske en lille smule straffet af det, fordi forventningerne, de var sat for høje fra starten af. Og det siger jeg på en kærlig måde. Ja. Nu står han jo så skal til at ind på din hjemmebane. Langdistance sportsvogn. Hvad er det for en opgave, han står for? Jamen, han kender jo selvfølgelig til det, men altså opgaven inden for sportsvognen, det er jo selvfølgelig, at du kommer til at have noget sammen med dine teamkolleger, så du skal have den der respekt. Men han kørte jo med Ranger
Van der Sande, ikke også? Altså, det har han jo gjort med Cadillac'en og så videre, men han kommer til det bedste team, han kan komme til for hans vedkommende, når du tænker hele historien, og nu har man jo også talt om, selvfølgelig nu med Vincent Voss, som jo er ham, der er hovedmanden bag VRT, som jo har kørt de kørt 10-12 år hos Audi. Der hjalp jeg dem til at komme ind dengang. Han var nabo med mig nede i Monaco. Han havde så lidt samme frisyr som dig, Kasper. En yngre fyr. Ja. Flot fyr. Ja. Flot fyr. Flot frisyr. Ja. Og hele den tilgang. Han kørte jo race sammen med Jason og med Jan i England. Og han er altså virkelig tidligt sadlet over for at bygge det her team op. Og det synes jeg, han gør rigtig godt med de her belgiske mekanikere. Han kommer til BMW, som ikke har vundet noget endnu sådan rigtigt i lang tid. Altså, jeg var glad for at køre for BMW dengang, for det er så 25, det er mere end 25 år siden snart. Ja, altså det var... Det er knap 26. Ja, det er nok. Det er i hvert fald, ja. Men det er det jo. 99. Ja, det er 99. Ja. 98, 99, ja. Men de er klar igen. Så det er et godt tidspunkt at komme til den. De har virkelig lyst til at gøre det godt. Og det er den kombination med dem, og så er det så Rahal-teamet, Rahal Letterman i USA. Altså den kombination ser rigtig, rigtig positiv ud. Og jeg tror, det er et team, man virkelig skal holde øje med, der kan drille de andre, skal man sige, 3, vi taler om som vinderteam, der kommer ud fra i år. Og de har bare jo selvfølgelig begyndt på det lidt nu, men nu optimerer de lidt på nogle af kørerne, og Kevin skulle have en plads der. Det har været talt om i længere tid, og der har altid har været den der dialog med det. Og jeg nævnte det igen for Kevin, da engang det blev officielt på Spa. Det var jo også en ganske god lejlighed til det, fordi teamet kommer fra Spa. Og der tror jeg, at Kevin har selv kørt sin forhandling med Vincent og med Andreas Roos, som jo er motorsportchef i BMW. Så der er ingen tvivl om, at han føler, at han er kommet til et sted, hvor folk godt kan lide ham, og folk forventer noget af ham, men de vil også gøre det rigtig godt for ham. Og så er han dygtig, Vincent Voss. Altså, det skal man bare ikke tage fejl af. De gjorde det også godt i WEC har de jo kørt i LMP2 med det team og været sindssygt stærke. Altså både på Le Mans og ellers ikke. Han er hyperprofessionel. Hans drøm er at vinde Le Mans. Det er hans største drøm i livet, som teamchef. Så han gør alt, hvad han kan for at optimere det på den rigtige måde. Så der er en af brikkerne, det har så været der for Kevin med ombord, efter at han jo reddede ham op en gang i festlig laget, kunne jeg forestille mig, da han reddede Kevin op af swimmingpoolen for mange, mange år siden. Ja. Gå en smuk historie og krone med, at de står sammen på Le Mans bro, eller podie. Ja. Og et spændende Le Mans, vi kigger ind i næste år. Ja, jeg sagde rigtig godt, det næste år, der er Le Mans, man kan booke billetter til igennem kurrejser og så videre, Jens, ikke? Ja, det er 25, Jan. Det er hvad tænker du, lige for at afslutte det vi kigger frem mod? Men det er en podcast. Vi skal også høre de andre to. Jeg vil gerne høre de andre to lidt. Jeg hører så tit på dem, mand. Jeg hører tit på dem. Hammerhold, han gider aldrig at høre på os. Nej. Han er ikke jeg prøver at afbryde Kasper alt det, jeg kan. Og Kasper elsker det. Vi venter os til, at vi lige skal... Må vi sige noget nu, Jacob? Nej, det er ligesom at være i skole igen. Bare med en ret ærgerlig lærer. Men jeg har hørt, de glæder sig rigtig meget til mange næste år, for eksempel, fordi der er så mange danskere med. Vi får også Malle Jacobsen ind hos Peugeot næste år. Hvad tænker du om Le Mans og det løb, som ligger alle os, der sidder her og tydeligvis bagved os? Man kan se, at der er så kærlighed til det. Jamen det er mega fedt, men jeg vil sige, det er jo bare sådan en ekstra dimension, fordi at vi tager vores... Jeg ser Le Mans også som en helhed. Selvfølgelig er det fedt, der er rigtig mange danskere. Det er jeg godt klar over. Og det er også den, kan man sige, altså med en dansk podcast, på den måde I selvfølgelig har det, men generelt, jamen så Le Mans ser vildt fedt ud. Og spændende, der kommer mange... Der er kommet flere penge i det, der er blevet investeret mange ting, så generelt har det flyttet sig. Og et 100 år gammel dame, som virkelig er sådan rigtig going strong. Ja. Så det er jo ikke bare næste år, altså de kommende år vil blive rigtig stærke, men der er ingen tvivl om 25. Det bliver, kan man sige, endnu stærkere, end det var i 100-års jubilæet sidste år, og også som det var i år i 24. Altså det er jo kun Lamborghini, der trapper lidt ned,
og så kommer der ellers de andre. Og det var der lige meldt ud, at Genesis, de er på vej i fremtiden også. Mm-hmm. Så der er... og de satser også stort. Så det tegner bare rigtig godt. Jens, vi har snakket på vej i bilen her op til Hobro, og den fine garage, vi sidder i nu, omkring, hvad vi skulle tale med Tom om, og du sagde, at du kunne godt tænke dig at høre om nogle snak omkring den måde, som Tom kom ind på. Jamen, det er jo det, som, altså man kan sige, alle ved jo, at Tom er Mr. Le Mans og har vundet 9 gange. Jeg synes jo, det er en sjov tanke, at Tom kom fra Japan faktisk jo, og havde en sindssygt stærk open-wheeler-karriere, og så røg ind hos den gode Reinhold Jøst, med et super line-up, og så lavede hole one, ikke? Altså, ny banerekord og sejr i første hug. Og den historie, synes jeg, at man kigger meget på 9 sejre, men den første, synes jeg jo, er den aller sjoveste at høre om. Er det den sjoveste at fortælle om, Tom? Hvordan kom du ind? Er det rigtigt, der er noget med et 7-tal og en kone og en hustru til Jøst? Ja, der er mange. Altså, den kom lidt senere hen ad vejen. Altså, det var jo, at jeg var hjemme, jeg kørte Formel 3000 i Europa det år, men jeg havde jo haft de her 5 år i Japan også, men så kørte jeg i Europa i Formel 3000 og fører mesterskabet på det tidspunkt, men i hvert fald blev jeg ringet op, mens jeg spiller tennis med Henrik, og det var de der gamle mobiltelefoner, som du ved, med lidt eller de her kabler. De var ikke mindre end 9 kilo. Og hvis ikke jeg havde været bagud, og det var jeg ofte, når jeg spillede med Pedersen, så har jeg nok ikke taget telefonen. Men det var Ralf Jüttner, som spurgte om, Tom, could you be interested to drive our team in Le Mans? Det kunne jeg godt. Ja. Det kan jeg godt lige få plads i kalenderen. Det kunne jeg godt lige få plads i kalenderen til. Så det var jo, det gik sådan hurtigt på den måde. Det her, det var, jeg tror det er onsdag aften. Fredag flyver jeg ned til Frankfurt, og så bliver hentet, eller jeg kommer ned til Wald Michelbach, ned til teamet. Og teamet er taget afsted til Le Mans. Men de har... Sidste udkast. Ralf Jüttner og Reinhold Jøst de havde Michele Alboreto, som... Jeg kan ikke så godt lide det, der hedder... Ja, absolut fantastisk, mand. Slet ikke. Det er helt fantastisk. Det var en meget stor del af de pæne ting, du sagde før. Men jeg er imod det, der man siger første kører. Så det er egentlig bare det, jeg har svært. Men det er egentlig ham, der måske er hovedarkitekten på bilen, sammen med Stefan Johan, som så er tilknyttet der også. Og så manglede de jo, hvem der så skulle med som den tredje kører. Og der har de sådan snakket lidt om Bernd Schneider, men Mercedes vil ikke give ham fri. Så var der en Jesus Pereira, en spanier, som kunne bidrage med økonomi til teamet, og så er der en tredje kører ind også. Men det er sådan lidt mellem dem, at de har haft en dialog. Og så sker der så det, at på et tidspunkt så siger Ralf, jamen nu har jeg snakket med Piedade, og han siger, at vi skal altså kigge på ham danskeren. Fordi at, han vandt i tysk Formel 3 nogle år siden, og så har jeg set ham, når jeg har været over i Japan, fordi at han var importør sammen med Kies van der Grinde og Bridgestone-dæk, så jeg har set ham i Japan. Det er ham, I skal have. Nu ringer du til ham. Mm. Og det havde Ralf så overbevist Reinhold Jøst om. Så det igen, det vil sige, hvad man gør tidligere, det kan godt komme der til gode senere hen. Så det var faktisk Domingos Piedade, der havde sagt, nu, det er det, I skal gøre. Og det var det, opkaldet kom. Og så var jeg dernede, gå rundt på fabrikken, mens jeg kort tid, mens de ville lave sådan en letterventant, fordi vi blev rimelig hurtige om, at jeg skulle køre den bil, og at det var sådan en mere eller mindre nul-kontrakt, at jeg fik lov at køre. Og så mens de gjorde klar til det med kontrakten, så gik vi rundt dernede. Og der gik Jürgen så og fejrede lidt, og gjorde klar, at der var ikke mange, der var nogle af de tidligere biler. Og så siger Ralf, at derovre, der står den monocoque, vi brugte til at teste med. Den er fra sidste år, hvor vi kørte med 2 biler. Nu kører vi jo kun med 1 bil. Nå, okay. Og der sidder Michele sæde i, kunne jeg forstå. Så hoppede jeg ned i det og sætter mig til rette i det. Der er ingen motor på det. Det sidder bare i monokokken. Og jeg siger, jeg sidder helt perfekt. Og så ham Jürgen der med, han så træt ud, da han kiggede over på mig, og så siger han, junger Mann, in unser Team, der schnellste bestimmt. Og det var fordi, at jeg gerne lige ville have haft bremsepedalen bare en lille smule tilbage, fordi så sidder jeg helt perfekt. Jeg kan godt se, at han tvivlede på mig, ikke? Hurtigst mand bestemmer. Hurtigst mand bestemmer. Og det var den tilgang, der sådan var i
et team, hvor mekanikerne, de var nok på min alder i dag, ikke? Jeg synes jo, det var nogle gamle hoveder, et erfaren team, så jeg havde jo selvfølgelig meget respekt for det, da jeg mødte resten af mekanikerne nogle få dage senere. Og det var da vi landede på, og det der tal kommer ind, tror jeg. Fordi det var da vi fløj ned til banen, og det var mandag, før løbet i 97, hvor jeg flyver med i hans privatfly, fordi det hele kan ikke nå at blive... Det gik så hurtigt, ikke? Og så mens vi er ved at flyve dernede, så sidder jeg så med Brigitte, fordi at Reinhold, han er selv pilot sammen med hans co-pilot eller omvendt, ude i cockpittet, og så sidder jeg med Brigitte derinde bagved, og hun er meget, meget flot dame, og var også meget selv, altså, vi havde mange gode samtaler, og jeg var jo god til sådan en slag, det var nogle fantastiske race, de havde haft, og hvordan havde hun mødt sig, og sådan, og alle de der ting, hun jo endelig kunne åbne sig op omkring. Og så siger han, Højer, det er dejligt at vide, du kommer jo kun med en bil i år, men vi har fået nummer 7, og det er Reinhold Jøs lykketal. Så sagde jeg, det er jeg godt nok glad for, det er, fordi det er faktisk også mit lykketal. Og kigger hun så lidt tvivlende på mig, så siger jeg, så er jeg faktisk født 7. i 7. 67. Så løsnede hun bæltet, mens vi var ved at lande, og så gav mig en krammer. Så var der jo allerede i hvert fald en i teamet, der sådan... Der var pro mig i hvert fald. Så det var dejligt, udover Ralf Jürtner. Selvfølgelig. Og det der med hurtigst mand bestemmer, var der ikke noget med, at du så også lige viser, hvem der var hurtigst mand lige pludselig, og så... Jo, det er jo virkelig et teamwork omkring det. Og der vil jeg så sige, at der har Michele været en helt fantastisk til at tage imod mig, fordi jeg var jo... Altså, jeg blinkede jo ikke i hele den uge dernede. Altså, det var jo bare at sørge for at få tingene ind. Altså, der er ingen simulator. Simulator. Jeg har heller ikke nogen data på den der bil, fordi det er sådan en dinosaur. Ja. Det er en Porsche, som egentlig er bygget ind i en Jaguar. Så det er faktisk, altså, selve chassiset er egentlig designet af Johns. Det er Tom Walkinshaw? Tom Walkinshaw. Nej, ikke Walkinshaw, det hedder den. Ja. Men den er designet af Ross Brawn, jo. Ja. Og så kører den open top, og så kommer der en Porsche motor og gearkasse i. Men lad det ligge. Jeg vil så sige, at de første stint, der er man jo meget intimideret på Le Mans. Det håber vi alle sammen kan tage med om. Det er en lang bane. Det er så lang tid før, at du egentlig får feedback på dine omgangstider. Du får feedback på, hvordan det egentlig går. Men jeg vil da sige, da jeg hopper ud af bilen efter, jeg kører kun 2 stints første gang, og det er lige ind, hvor solen er på vej ned, og det er også sådan lidt et grimt tidspunkt. Men jeg rykker ud lige sådan, før det bliver rigtig grimt. Og der taler jeg meget hurtigt. Jeg ved, at der en af jeres kolleger, Morten Dam, er i tribinen. En af dem, de har i hvert fald de har et videobånd af mig. Jeg kan ikke huske, jeg mener, de var dernede sammen. Betamax, hvis jeg hører sådan noget. Hvor jeg lyder som en dreng, der har drukket rigtig mange energidrikke, og simpelthen trækker falsk luft. Altså, jeg lyder som om, at... Du er helt høj efter, hvad du har kørt. På helium, ikke også? Ja. Altså, jeg taler så hurtigt om det der, hvor mange biler jeg overhaler, hvordan og hvorledes. Altså, der bliver jeg virkelig, virkelig ramt. Men mekanikerne, de nåede måske lige at kigge på mig, som bare lige... Det var også fedt. Okay. Fordi så er man sådan, nu er jeg lidt med, ikke? Anerkendelse. Så kommer jeg så i bilen om natten, men Michele og Stefan, altså en af dem, kørte jo på det tidspunkt. Det er Michele, jeg giver den til. Men da Michele så kommer ud, der kommer han også lige over og siger, hey. Og så har jeg nogle spørgsmål, så svarer han igen på det, fordi han fortalte mig aldrig, hvad jeg skulle gøre. Okay. Det var det nogle andre, der sådan lige gør en gang imellem. Det gør han aldrig. Nej. Men jeg vil godt lige have ved, Michele, sving der, hvor meget tager du køben der? Jeg skal lige tænke over. Så kommer han lige lidt senere, og så siger han, jamen jeg tror, det er sådan, fordi det ligger mere eller mindre naturligt. Så giver han det feedback. Jeg spurgte også, om han holdt med en tur rundt på en scooter på banen også. Det vil han selvfølgelig også godt. Men det var ikke ham, der sagde, Tom, vi kører lige scooter rundt, og så fortæller han lige. Så det var med til, at det er bare den rigtige måde at massere den her ind, at når du sidder i en racerbil, så er der ikke nogen at spørge. Så skal du bare selv levere. Og det var sundt at få det at vide på den måde. Så da jeg er i bilen om natten, og man er ved at få en fornemmelse af det hele, og der begynder sådan at blive en lille smule mere lyst, og jeg er i mit 3. stint. Det var en fantastisk tid, hvor at lige pludselig så bliver stilheden afbrudt af schnellste runde, Tom. Super. Altså og det var Ralf, der sagde det, ikke? Okay. Det var bare fedt. Ja. Det var fedt. Og så sker der det, at jeg i løbet af
jeg tror det er 3 eller 4 omgange senere, der får jeg en fri omgang. Altså hvor jeg ikke har en trafik, måske andet end måske får en dag en god slipstream og så videre, men i hvert fald kommer jeg rundt, og så kommer han til mig. Lap record, keep it steady now, keep it steady. Så skulle du endelig ikke gå helt amok. Men det at få en tysker til at tale engelsk, så ved man godt, at man... og det og med passion i stemmen også. Ja, men det var der, og det glemmer jeg aldrig. Og på samme tidspunkt, der har Michele siddet ude, og det har jeg først fået at vide mange år senere, der har Michele siddet ude og været klar, ikke? Og det var bare sådan en lille telt, lille enkelt team, stopur og så videre. Og der har Michele, så han været derude, og så stoppede han skulle snart i bilen. Ja, okay. Circuit seems very fast. Circuit seems good. Ikke? Og så siger Ralf, yes. Especially for our car. Det er jo en god måde, det er jo en god måde at sige til en racerkører. Ja. Og det har jeg først fået, og det har jeg desværre aldrig kunne diskutere med Michele. Fordi det har jeg ikke vidst, det er noget, jeg først fået at vide senere. Ja. Det er sådan noget, man gerne vil have sammen. Fordi Michele kommer så i bilen, og de spørger mig, om jeg kører 4 stint, og det kører jeg. Så jeg er den eneste, der kører 4 stint på samme dæk derovre. Og så kommer Michele i, og så kører vi. Ja, vi vinder. Ja. Og det var det fede ved det. Men det er rigtigt, at efter løbet, der får vi de der Bockwurst og Weisswurst og Frankfurt og lidt, og så får man den der Hofbräu, som Jøs drikker, altså en Weizen. Og der står de op under den der lille fortelt i deres karavan deroppe, ikke? Mens de griller. Der kan jeg godt lige se Jørgen, ham med kosten. Der er det lige over, og så lige en finger i ryggen på ham, og så siger han, Prost du. Næste Jahr, Bremspedal bitte. Tik så ryg. Så skal du lige vise... Ja. Nu, det er så hele historien. Den har jeg også fortalt før, men hvis der er nye lyttere på den måde, så... Den er i hvert fald god. Den er fantastisk. Jørgen kan også godt huske den, sikkert. Jamen, det kan han. Og ham, når jeg ser ham, så er det altid lige... Vi ved godt, at det er den, der er øverst i vores, kan man sige, racer-parforhold. Jeg vil sige, at han var med alle årene hos Jøst, også efterfølgende hos Audi, men stod for lager til sidst. Men en god fyr. Så ved jeg, du lytter en gang imellem til vores podcast. Ja, absolut. Ja, det er godt. Har du hørt Kasper Elgaard, der fortæller, at han var lidt kick i 2001, og skulle mobbe dig lidt med, at han holdt fuld gas på langsiden som den eneste? Hvor du så kommer tilbage til ham og siger, ja, men jeg vandt. Han kan sikkert ikke huske det, men jeg tror ikke, det er fordi, der er ikke nogen, der kan huske, du har holdt fuld gas. Det var bare en eller anden ung racerkører, der kom hen og prøvede at spille lidt kick til en, på det tidspunkt, 3 Le Mans vinder. Men jeg kan bare huske, at jeg havde fået at vide af nogle tilskuere, at man kunne altid høre, hvornår jeg kom køre ned ad langsiden, da det regnede så meget i 2001, for jeg var den eneste, der gav fuld gas, hvilket jeg ikke troede på, men det viste sig så, at jeg var bare ung og uintelligent, og ikke vidste, at det var måske en god idé at lade være med at aquaplane hele tiden. Og så prøvede jeg til en eller anden fest efterfølgende at spille kick ved dig, men du kom med et snappy comeback, vil jeg sige. Ja, det kan man nok heller ikke. Den ligger nok lidt derinde, men jeg vil sige, at generelt så var det jo... Det var et af de absolut hårdeste år på Le Mans med hensyn til vejrforholdene. Altså 19 ud af 24 timer var i regnvejr. Og der var du også stærk, det kan jeg huske. Men jeg siger, at der er en forskel også på de brede dæk, og så kører LMP2-bilerne lidt smallere dæk. Men omvendt, de vejer også lidt mindre, så altså, det med at flirte med aquaplaning, det gjorde man jo hele tiden. Og det er selvfølgelig godt, altså, det er et godt udgangspunkt at så være fuld gas, så ved man i hvert fald, at hvis man aquaplaner, så har man jo mulighed for at løfte lidt. det er jo... Altid rart at falde tilbage på det. Ja. Ej, det var bare en urutineret rookie, Jamen, du var glad og stolt over, du gav gas i de første løb på Le Mans. Pedro Lamy fik jeg givet fingeren, fordi han spærrede. alt var godt. Alt var fantastisk. Ja. Det eneste, der ikke var godt, det var, at vi udgik omkring midnat. Det var lige tidligt nok. Men det var med fuld gas. Fuld gas. Ja, men det var fint. Men generelt så mærker du også det, at nogle gange så GT-bilerne, der kan også være så meget regn, så er de faktisk hurtigere end en prototype, fordi de brede dæk og den lette bil frem for en GT-bil, så regnen er med til at neutralisere det. Men selvfølgelig, et stort racerhjerte, det kan man ikke. Og en ikke. Ja. Du nævnte, Tom, i starten, at det var 10 år siden, du stoppede din professionelle karriere. Har du haft nogle tanker i den forbindelse her i november? Fordi jeg har fået sådan nogle memories på Facebook, du ved, der dukker op. For 10 år siden, Jakob, der var du lige i Brasilien for at følge dig. Og vi lavede dokumentar omkring det sidste løb, da du kørte det. Ja. Så jeg har også lige tænkt over, hvad fanden, det er 10 år siden, Tom stoppede. Ja. Har du
gjort nogle efterrationaliseringer i den forbindelse med, at det var 10 år siden? Ikke andet, jeg har kigget på hende og så sagt, hold da op, det er godt nok gået hurtigt. Ja. Jeg føler ikke, der er gået 10 år. Nej. Slet ikke. Altså, jeg kan sagtens se mig tilbage i den sidste løb, november, Interlagos. Jeg var irriteret over, at jeg skulle spare lidt mere på energien til sidst, fordi jeg kom i bilen som nummer 3. Det var vigtigt, at jeg sluttede med de synes, jeg skulle slutte racerløbet. Og jeg var bare glad for, at vi endte på podiet, men det var et stressende, og det føler jeg ikke, det er 10 år siden. Og Webber, det blev neutraliseret. Webber havde et vildt crash med Porsche, og ikke kom til den der aftenfest, eller kan man sige gala, hvor vi sluttede løbet. Ja, nej, jeg har ikke haft andre ting på det. Altså, man siger nu, jeg har så ikke regnet med, at der skulle gå 10 år, før jeg sad i en Formel 1-bil, men det er jo så med til at... nej, jeg har det rigtig godt med det tidspunkt, rigtig godt med at stoppe, og jeg har slet ikke fortrudt det på noget tidspunkt. Men at der er gået 10 år, det er det, vi kiggede på. Oliver, min søn, har lagt det ind. Han har lagt sådan nogle points ind, at vi kan... Altså, men det har nok været mere omkring måske sociale medier og sådan nogle ting. Der var det sådan nogle ting, at vi skulle kigge på det, så det... Ellers ikke andet. Jeg kan huske, da der var en hemmelighed, som vi fik at vide. Vi var overfølger med kamerahold, vi skulle følge dig, og vi fik at vide, husk lige at filme, når Tom kommer kørende igennem pitten, fordi der står tak på alle mulige forskellige sprog ned igennem pitlane. På hvide stykker papir, der var printet. Ja, alle mulige forskellige. Ja, en lille happening, de har lavet til dig der. For det var jo en stor ting, at Tom Kristensen indstillede karrieren. 9 dobbeltvinder i Le Mans og så videre. Kan du huske, at folk kom og sagde tak til dig? Jeg kan huske, vores dokumentar slutter med, at du går ned igennem bagsiden af pitlane, og du bliver stoppet hver andet øjeblik af folk, der lige siger, tak for det, og tak. Helt ned igennem. Ja, jeg husker det som noget helt specielt, og jeg husker det som noget, at jeg er rigtig glad for den måde, fordi at da jeg taget beslutningen, og da det ligesom var lavet med Dr. Ulrik, var bevidst om det øjeblik. Det holdt han sådan mellem os. Og så sagde jeg, jamen nej, og han ville gerne lave noget til slut på året til Gala, så ville man til Audis finale, så ville han så sagde jeg, nej, for nu har vi jo lavet den her beslutning. Så er det vigtigt for mig, at det vil jeg gerne, at nu er det vi gør, så det vil jeg gerne have, at jeg vil ikke have, at jeg skal tage ned til det sidste løb i Brasilien, og så jeg ved, at jeg stopper. Jeg vil gerne have mekanikerne også ved. Ja. Så det var egentlig det, der var udgangspunktet i det, at vi meldte det ud før det sidste løb. Men der må jeg sige, der var jeg så lidt, nu skal jeg ikke lige sætte den i hegn, nu skal jeg ikke lave et eller andet... altså det løb, det vil jeg gerne have, det ender godt. Ja. Men det var også motiverende, og det var faktisk det, derfor jeg tænker lidt på, hvor vi snakker om Kevin før, som også har været bevidst om, at det her, det var de sidste løb, og et eller andet sted, så var der et eller andet, hvor du kunne mærke den her... det der drive, det positive drive, men også noget kynisme, det fandt jeg også frem, og det synes jeg også, Kevin fandt frem her i de sidste løb, han kørte i Formel 1. Og det tog jeg så ned til Brasilien med. Men jeg blev overrasket over, at allerede til førmødet, der var den race directoren, han sagde nogle pæne ord, så allerede før løbet, der synes jeg, det blev sådan intimideret af, hvor jeg tænkte, det var heller ikke det, der var meningen. Og faktisk også, så da den første træning, da den åbner, der kan jeg huske, at min ingeniør, Justin, han er lidt sur på, at jeg ikke kommer hurtigt nok i bilen. Og der ved vi, der er ingen grund til at komme ud allerførst i den første træning. Fordi at du et eller andet sted, så det er ikke lige, du kan godt lige vente lidt. Men når jeg skulle i bilen, og da jeg så kører ud, jamen der siger de, der er den eneste, der er på banen, så de lader mig køre en omgang alene. Og det var jo også sådan nogle ting, som lidt intimiderende. Så jeg er glad for, at vi sluttede godt. Vi vandt ikke, men vi sluttede på podiet, og det er rigtigt. Så var der nogle sedler med mange tak og alle mulige sprog. Præcis. En god afslutning, jeg husker det meget tydeligt. Tom, tusind tak, fordi du måtte komme og sidde i den her flotte garage og få lov til at snakke med dig i over en time nu. De der 20 minutter går hurtigt. Det føles som 10 år. Det forsvinder på ingen tid. Men sådan er det jo. Tiden går hurtigt i godt selskab. Ja. Og her i julemåneden, der spørger vi vores gæster, trøfler og romkugler, den kender du, den lader vi lige ligge for en stund. Vi tager og slår sig igen i januar. Men okay. Er du mest til and, eller er du mest til flæskesteg? Hvis jeg tager et stykke, så vil det være and, men jeg tager et af hvert. Vi har fået både and og flæskesteg. Ja. Sådan der. Ja, det er også en rigtig løsning. Så det kommer en ordentlig racerfamilie. Er der rom i de kugler, der? Ja. Jamen, så er det jo. I hvert fald dem, som Jens laver. Og de er gode.
Så må du godt kalde dem romkugler. Ja, men man kan også kalde... Altså, de hedder jo trøfler også. Det vi spiser er trøfler. I er håbløse. Jeg tror, vi har fået nok. Jeg tror, vi har fået nok nu. Tom Christensen, glædelig jul. Glædelig jul, og tak for besøget. Så er der en øl til jer nu inde bagved. Vi glæder os. Dejligt. Dejligt. Merry Christmas, everyone.